Vi er nødt til at køre alle sammen på gas, mand. Kom også nogle flere. Hej. Stadig. Og du skal bare på Facebook til noget. Det gør du ikke. Hej, Sas. Du er ikke min bror. Jo. Hej. Og det synes jeg ikke er sjovt. Jeg kan godt lide stramme trøjer. Du er så klar, Martin. Hvad er det, du bestiller på noget burde? Nej, mig? Jo. Jeg skal lige væk fra det her, mand. Det er godt, at vi lige skal betyde på de der hår på benene, hvis der er noget. Gå væk med dig. Prøv lige bare forbi dem der. Det er noget lille, du har forbi. Kæft, det ser griner nu. Det er også fedt, griner. Skal du ikke møde? Du har sådan nogle små patter, Martin. Man behøver heller ikke at have store patter. Prøv lige gå foran mig.